Ja, hallo, det her, det er Skala FM slikprogram. Se, slik det er faktisk meget, meget usundt, så derfor er det meget, meget sjældent, man skal spise det, fordi sådan nogle æg her, de er jo hvide, og alle ved, at hvid, det er bare for ulækkert. Og hvis I bare spiser så meget som et lille stykke slik, så kommer jeg slikket af røvhul. Så noget sodavand. Her. Ja, sådan noget sodavand, det er giftigt at drikke. Ja, vi har lige åbnet den her, fordi vi skulle afprøve den på en medhjælper, og han døde faktisk en måned efter. Så den er nok lidt gammel. Men i hvert fald, sådan noget sodavand her, det er jo bare skide usundt. Man må aldrig drikke det. Men husk nu, Skala FM slikprogram er et godt program for at holde op med at spise slik og drikke sodavand. Bare vel. Du drak af sodavand. Det smagte dejligt. Det er det Skala FM slikprogram, og min ven der slog lige en skid.